For 10 år siden fulgte TV2 Jørns første måneder. Jørns forældre, Annie og Bjarne, levede et kaotisk liv og magtede ikke at tage sig af ham. Jørn var derfor i fare for at tage varig skade. Der gik 4 måneder, før kommunen greb ind og anbragte Jørn i en plejefamilie. Så er det klart, at Jørn blev mærket af sin kaotiske start på livet. Han har store følelsesmæssige problemer. Annie fik sit første barn, Jørn, i 1997. De unge forældres kaotiske liv betød, at Jørn var i fare for at tage varig skade. Fordi jeg ikke lyst til at slå. Annie og Bjarne var ikke i stand til at få kontakt til Jørn, og han trak sig til sidst helt ind i sig selv. Efter 4 måneder kom Jørn i familiepleje. Det er, jeg skal ikke komme og bestemme. Jeg kan godt sige det nu, at I brænder mig som en dårlig mor, og det mener jeg seriøst. Vi er bare stod det. I er ikke andet end at forældre mig. Du er godt nok blevet en skide banan, og det synes jeg er med ham. Så kom hun så ud i klart. Så kom og stemme over mig. Er det rigtigt? Du ser rigtig forvirret. Man kan jo frygte, at hvis der ikke bliver skabt nogle ændringer på det, at han går ind i sig selv og bliver meget, meget svær at nå som barn, og at der kan udvikle sig bare i skader. Det er vel min skyld, jo, at han er blevet hjerneskadet, eller får den halv damme og halv autisme med os. Fordi jeg tog mig godt nok af ham. Da Jørn blev 3 år, begyndte han pludselig at ændre adfærd. Altså, der var noget med den dreng. Han sagde og opførte sig rigtig voldsomt. Han var aggressiv og... Der skulle sættes grænser, og hvis man havde gjort noget den ene dag, så skulle det helst være ens næste dag. Og... På Børnepsykiatrisk Hospital i Aarhus fandt de ud af, at Jørn lider af forskellige udviklingsforstyrrelser. Han har nogle træk af autisme og af ADHD, det man før kaldte det. Er det okay at nive hende? Må man gerne nive hende, eller hvad? Er det i orden? Det mener du? Hvad sker der egentlig med et barn, når ens forældre svigter? Når man bliver efterladt sulten og ensom derhjemme, fordi ens mor er syg og far foretrækker værtshuset? Det kan min næste gæst fortælle meget mere om. Velkommen til. Tak. Hvordan så der så ud i dit barndomshjem, sådan som du husker det? Der var meget beskidt og rodet, og der var ikke særlig pænt. Vi havde ikke rigtig noget legetøj, vi havde ikke rigtig... Der var ikke rigtig nogen møbler. Jeg var i stuen, men ikke på værelserne. Selvfølgelig havde vi en seng. Men ellers så var der faktisk ikke meget andet. Min mor var psykisk syg. Hvordan påvirkede det dig som barn? Jamen, jeg oplevede ikke rigtig noget kærlighed, noget ømhed, nogen kram eller nogen kys eller opmærksomhed. Der var ikke nogen, der spurgte, hvordan min dag havde været i skolen eller spurgte ind til noget som helst. Faktisk var der ikke nogen. Du tror, at lykken ligger hos din far, fordi der er i hvert fald pænt og rent og orden på tingene. Der er i hvert fald alt det materielle. Og der er også nærhed og nærvær, men bare ikke ret lang tid ad gangen. Jamen, for det første, så kan jeg ikke finde ud af det, og igen, så kan min far faktisk heller ikke finde ud af det. Hvor meget alkohol gør han? Jeg vil nok betegne ham som kvartals alkoholiker i dag, ja. Hvad gør det ved dig? Fordi du udvikler dig jo, har en hård barndom, men hvad er det så for et barn, du udvikler dig til at blive? Jeg var uregerlig, jeg var
Jeg hørte ikke efter nogen. Jeg ville selv bestemme. Jeg kunne ikke skabe nogen relationer eller nogen venskaber. Eller... Jo, det kunne jeg godt for korte perioder, men så kunne det ikke bære længere. Og i 5. klasse, altså i en alder af kun cirka 11 år, så begynder du at ryge hash. Ja. Og ryger meget ud på et sidespor der. Ja. Så hvad betyder det for dig, at du begynder at blive misbruger? Jeg flygter simpelthen fra livet, fordi det er simpelthen for hårdt. Det er for svært. Du forsøger også på et tidspunkt at flygte så bogstaveligt fra livet, at du forsøger at begå selvmord. Ja. Hvordan er det, du prøver det? Jamen, jeg spiser 70 pandeler, da jeg går på efterskolen og havner på sygehus. Men jeg overlever heldigvis. Ja, jeg overlever. Ja. Så kan man sige, at vendepunktet i dit liv, det bliver, at du faktisk bliver fjernet fra dine forældre og fra dit hjem. Og kommer hen på et hjem, Osbjerggård, da du er 17 år. Ja. Hvad betyder det for dig, at du kommer væk fra det her? Jamen, det betyder rigtig meget. Det har jo mere eller mindre været min overlevelse, tror jeg. De har været der for mig, og der har været konsekvenser, der har været regler. Jeg kunne ikke bare gøre, som det passede mig. Det har jeg jo altid gjort. Men lige pludselig så var der konsekvens bag. Og det oplevede du som noget godt? Ja.